Jeg var rigtig meget i tvivl om, om jeg turde at kaste mig ud i at få børn. Om jeg overhovedet ville kunne, kunne være i rollen som mor efter en graviditet og en fødsel. Men altså, vi tog chancen. Jeg var helt vildt meget i tvivl om, om jeg skulle have børn. Jeg tror heller ikke, jeg havde fået børn, hvis ikke det var, fordi min mand sagde, selvfølgelig skal vi det. Altså, det var alt, der gjorde mig i tvivl. Altså fordi, hvis jeg føder et barn, hvis jeg gennemgår en hård graviditet, hvad sker der så med min krop? Kommer jeg til at sidde i en kørestol bagefter? Mister jeg en masse muskelkraft? Vil jeg overhovedet kunne være der for mine børn bagefter? Vi kan ikke bekymre os ud af det her, altså på forhånd planlægge, hvad der kommer til at ske. Så vi er nødt til bare at tage chancen. Det gik jo op for os på et tidspunkt, at det kunne godt være, at jeg ikke ville kunne holde til det fysisk. Men vi vil hellere, eller jeg vil hellere sidde i en kørestol og alligevel være mor, end at være gående og så ikke få nogen børn. Det er sjovt at tænke på, at vi havde så mange bekymringer om at stifte familie. Og nu sidder vi her i dag med to fantastiske børn, og alt er jo gået godt. Vi har også en fold ud madras herinde, så når jeg er træt, altså, så folder jeg den ud på gulvet, ligger på den, og så leger ungerne omkring mig og den yngste oven i mig, så vi kan være sammen, på trods af, at jeg er nødt til at ligge ned og hvile. Den her. Men altså, det, jeg kan give mine børn, det er jo tryghed og nærvær og tid. Altså, jeg er altid den der trygge havn at komme til. Jeg har altid tid til at sidde med dem. Der er jo selvfølgelig nogle dage, hvor jeg ikke helt synes, det går, som det skal, og jeg ikke helt føler, at det er god nok. Men det kommer jeg hurtigt over igen, for jeg ved, at jeg er god nok.